Hej alle sammen, det er min anden video på kanalen. Denne gang er den på dansk, på grund af det her, det er en dansk let's play, jeg laver. Så ja, okay. Skal vi ikke være mennesker? Jo. Jeg er en hunter. Jamen, jeg er kun lige i gang med at holde. Ja, jeg kan lige lave min karakter imens. Ja. Wow, man kan være helt hvid i huden, som om man er en vampyr. Jeg vil sige. Ej, hvor skal jeg gå her? Sådan der. Jeg kan kun filme i 10 minutter. Skulle vi være human? Ja. Okay, jeg er warrior, eller hvad det hedder. Ja. Jeg er hunter. Eller jæger. Ja. Jeg skal se. What the hell? Og den jeg vil have, det var ikke den der, det var den der, okay. Så har jeg rødt hår, og så skal jeg slet ikke have noget. Og jeg hedder... Jeg hedder Wolfie Hunter. Så ja. Jeg skal lige se, hvor lang tid det her det har taget. Men jeg pauser lige videoen. Den. Kan du ikke lige vente med at starte den, til jeg kommer ind? Nå, men jeg venter også på dig. Godt, jeg har lige fået det. Jeg er en pige med rødt hår, med en ulv, der følger efter. Og jeg hedder Wolfie Hunter. Og... Hvordan får man dyr? Hvad? Hvordan får man et dyr? Nå, men det er ved at være hunter, så får man en pet. Hvad? Hvis man er en hunter, så får man et pet. Ej! Så vi også. Så skynd dig at lave en, okay? Jeg accepterer lige den første mission. Jeg accepterer den kun. Jeg pauser lige videoen. Igen. Sorry. Undskyld ventetiden. Vi havde lige lidt problemer med en karakter fra den anden side af. Og husk at enten subscribe eller like. I kan også gøre begge dele, hvis I vil. Bestemmer I selv. Kommer du ikke snart ind? Jo, computeren er ikke langsom. Nå, træls. Jeg løber lidt rundt i ring. Ja. Med en ulv i hælene. Nå ja, jeg valgte også hunter, fordi jeg også ville have det. Hvis menneskerne kunne være en druid, så ville jeg have valgt det. Hvad for noget? Jeg ville have valgt, hvis menneskerne kunne være en druid. Jeg pauser lige videoen igen. Sorry. Og folkens, hvis videoen lige pludselig stopper, og jeg vil sige noget, så er det fordi, der er gået 10 minutter. Jeg kan nemlig kun filme i 10 minutter. Så vent lige, jeg skal lige se, hvor mange tid der er tilbage. Lad os se, der er 3 minutter. Undskyld ventetiden. Må jeg meget undskylde. Okay, hvor er du henne? Jeg er lige foran mig. Nå, det er græd. Jeg er... Jeg er der. Lige foran dig. Jeg er blond hår. Og blond. Det er du. Hej. Jeg lige skal se. Vi kan være venner. Gå ind, klik på mig, højre klik på mig, og så add friend. Okay, jeg begynder at klare den første mission. Kommer nu? Hvor er det? Der. Ja, jeg kommer. Jeg er ikke særlig god til at styre det her. Det er egentlig meget nemt, når man har spillet Minecraft. I need a target. Nå, hvad er det, vi skal? Vi skal dræbe de der ulve. Et bestemt antal? Ja, 6. Ja, hvor er den henne? Sådan. Her er der en. 8. Eller
Så skru ned. Nej, det er dig. Hey. Ja. Nå, er det mig, der nærmer? Sorry. Kan det godt bare nøjes med det? Jo, sådan der. Så. Sig til, hvis det er for lavt eller for højt i kommentarerne. Så ved jeg nemlig det til næste gang. Bror, hvorfor er det så nemt at dræbe? Det er fordi, vi er i level 1. Hvorfor ellers? Jeg er næsten i level 2. Bare jeg kunne komme i. Jeg er level 2. Nå, jeg kan ikke finde nogen. Så dræb alt muligt andet, ligesom jeg gør. My god. Stopper. Jeg går hen og completer missionen, så venter jeg på dig. Jeg kan finde nogle af de her lækker lige. Og fordi tingene for det meste er så nemt at dræbe, det er på grund af din ulv også hjælper. Så, ja. Complete quest. Sådan. Den havde en bild på. Nej, det har hun ikke. Jeg begynder at dræbe det næste, jeg skal dræbe. Okay. Så. Wow, en kop. Det er hvor mange gange dræbt. Hvad? Det var mange gange dræbt. I quest. Altså der er sådan i hjørnet, i højre hjørne, så under mappet, så er der sådan et sted, hvor der står quest, og så under dem kan du se, hvilke quests du har. Hvad? Så kan du også se, om du har completed den. Så skal du bare følge den. Der hvor det der. Ja, Jamen, hvor der du er tog. under kortet ved mig. Hvad? Der er ikke noget under kortet. Så ved jeg ikke. Accepterede du questen? Prøv lige at komme hen til der, hvor vi startede. Okay. Mød mig der. Kom. Jeg er lige her. Er der sådan en stor udråbstegn over ham? Ja. Tag den. Klik på ham. Ja, så har jeg trykket accept. Okay. Jeg er ikke særlig god. Jeg er ikke særlig god til det her. Nej, jeg forstår det godt. Jeg var også lidt forvirret første gang, så. Ja, jeg er level 3 allerede. Hold det op, det går hurtigt. Dø så med derude. Dø. Skal vi egentlig optage nogle videoer efter den her? Det kan vi godt. Skal I så meget tid der tilbage? Vi har 1 minut tilbage, så vi slutter af nu. Ses i næste video. Hej hej! Hej!